Yeah, præcis, jeg knækker de tekster. Yeah, det er fordi, jeg er mester. Yeah, jo, nu sidder vi her. Jo, vil godt have noget mere. Yeah, præcis, jeg knækker de ben. Jo, motherfucker, så har du kun én. Yeah, præcis, jeg vil ikke mere. Jo, motherfucker, jeg bedste den her mere. Yeah, præcis, han er på Odense sygehus. Jo, det er fordi han... fuck. Yeah. Split up. Split up. Yo. Yeah, præcis, jeg er en mester. Yo, motherfucker, jeg flækker de tekster. Yeah, jeg er Benjamin. Yo, motherfucker, jeg gør dig til grin. Yeah, jeg skælder for den her mikrofon. Yo, motherfucker, jeg vil bare tjene 1 million. Yeah, præcis, jeg går i gang med min karriere. Yo, vi drikker mig en barriere. Nej, jeg kan ikke. Yeah. Skud til man. Ja, præcis, vi står lige her. Jo, motherfucker, vil du gøre noget mere? Ja, præcis, vi ruller byen. Jo, motherfucker, det er ikke kønssyn. Ja, jeg er syg. Ja, jeg hoster min by. Jo, jeg kommer ind. Ja, præcis, jeg står her. Jo, vil du godt have noget mere? Jo, præcis, jeg er blevet større. Jo, jeg har en episode før. Ja, jeg er rapper. Du er gay-stapper. Ja, jeg kan ikke finde at spille lort. Jo, motherfucker, det er sort. Ja, jeg kan godt lide den farve. Jo, motherfucker, det er bare lav. Ja, jeg kan lide alle mennesker. Jo, jeg skal ud med sådan noget bekendelser. Ja, du er manager. Jo, motherfucker, du kan ikke få nok. Ja, det her lortklub. Jo, nu er snart slut. Ja, jeg er Benjamin. Jo, du kan snart til krigen. Ja, jeg går i byen. Jo, vi hoster på ny. Ja, hvad? Nej. Jeg tjener ikke millioner. Jo, det er fordi jeg fætter mikrofoner. Yeah, på det se, jeg er Benjamin. Jo, motherfucker, jeg gør dig til grin. Yeah, på det se, det er mit studie. Jo, motherfucker, hvad vil du blive til? Du kan ikke blive til en skid. Jo, motherfucker, det er fordi jeg ved. Yeah, på det se, jeg styrer der shit. Jo, motherfucker, du kan sutte min pik. Jeg kan gøre alt på det beat. Jo, jeg kan også gøre det på det street. Yeah, på det se, jeg ryger weed. Nej, det gør jeg ikke, for jeg har ikke brug for det shit. Jo, kan det slags med pik. Yeah.